Mit navn er Markus, og jeg er i gang med et internship hos Ipsos Danmark, der ligger her ved Kongens Nytorv. Jeg valgte at søge et internship hos Ipsos, fordi at jeg synes, det virker som en rigtig spændende virksomhed. Og jeg kendte ikke noget til dem, før jeg søgte, men på deres hjemmeside og på sociale medier kunne jeg læse en masse cases om de projekter, de har og deres kunder. Og det har vakt min interesse, og derfor valgte jeg at søge. Kulturen hos Ipsos den er ydmyg, nysgerrig og inkluderende, både over for kunder og over for ansatte. Og som ny, der kan man meget hurtigt føle sig som en del af holdet. Møder man for eksempel en fra en anden afdeling end ens egen, så er folk gode til at stoppe op og spørge, hvem man er og hvad man går og laver. Og derfor så føler man et stort fællesskab, også som ny. Så er der en kultur, hvor man stoler på hinanden og gør sit bedste. Og fordi man har en god opbakning fra kollegaer lige fra start af, så tør man også selv gøre meget mere. Jeg kunne selv få lov til at være ude og lave feltarbejde allerede efter en uge, og når man får en stor tiltro til sig, så gør det meget lettere at gøre sit bedste, så føler man, at man gør det rigtigt. Og hos Ipsos så er kulturen den, at ja, man er professionel, men der er også et godt sammenhold på tværs af afdelinger, og der er nogle gode teams, hvor man har hinandens ryg, og det er rigtig fedt at opleve som ny. Man føler sig meget hurtigt hjemme. Du skal søge et internship hos Ipsos, hvis du er nysgerrig og interesseret i et forløb, hvor du udvikler dig rigtig meget, rigtig hurtigt. Du får lov til at arbejde med nogle spændende kunder, nogle spændende projekter, og du får en masse gode kollegaer og en god kickstart på din karriere.